Hej sammen, og velkommen tilbage til en Jysk. I dag, der skal vi lave en Bean Boozled Channels. Fordi vi lever stadigvæk i 2016. Ja, og det bliver meget klamt, så vi har noget tyggegummi, og så har vi en skål. Så vi er forberedte til at spytte ud og stop. Og vi har betalt 78 kroner for det der shit. Yes. Og som sagt, så går det ud på, at der er 2 forskellige smage. Og så enten får man en god smag, eller så får man en dårlig smag. Og så spænder man egentlig bare på det her. Ej, der bare. Jeg får den her. Ej, prøv lige at lugte. Jeg kan slet ikke huske, det var så dårligt. Sådan er den eneste, når jeg ser det her, jeg tænker, det er ikke slemt. Eller det kun mig. Ej, det stinker. Ej, det stinker meget. Ej, det stinker meget. Ej, jeg er helt bange. Ja, same. Ej, det er virkelig. Hvorfor har vi ikke noget vand? Det er sådan her. Hvad gør man så? Spænder vi så bare? Kom. Vi spænder sammen. Ej, det kan ikke. Nu spænder vi. Okay, den anden på. Enten er det jordbær, strawberry, banana smoothie eller død fisk. Nej, det er fucking klamt. Vi skal finde. Kom nu, Freja. Kom nu, vi skal sjov. Ja, det tror jeg, det er sådan. Den der. Det er ikke sammen. Nej. Ja, den her. Ja, det er sådan. Vi skal vise den. Vis den. Skal jeg lige prøve at stikke den op med næppen? Okay, klar. Så enten så får vi død fisk eller jordbær. Okay, 3, 2, 1. Kom, 3, 2, 1, vi gør det. Vi gør det sammen, vi lover. Kom nu. Vi skal gøre det sammen, Freja. Freja, 3, 2, 1. Du lover, du gør det? Jeg skulle lugte. Nej, okay, du siger, hvornår vi smager så. Ej, jeg har fået det. Kom nu. Okay. Det er klamt, men det ser ikke så klamt. Okay, det smager. Giv mig! I så først. Freja, det smager hundepisse. Freja, giv mig noget. Jeg har det siddende i tænderne. Jeg har det fucking siddende i tænderne, Freja. Kom, vi skal ud og have vand nu. Okay, vi har kun spist en, og vi var ved at kaste op der. Altså, vi var virkelig ved at kaste op der. Nu tager vi hver vores skål. Ja. Okay, Tutti Frutti eller Stinky Socks? Jeg har det helt dårligt. Kom. Kom nu. 3, 2. Okay, det er sursukker. Men jeg synes ikke, det er så slemt. Det var sursukker. Jeg var lidt i tvivl. Ja, same, men det er fordi... Okay, men eftersmagen er fucking klam. Pomegranate eller old bandage. Hvad er det? Altså bandage. Hvad Noget, fuck der er har sådan det? blod på, eller hvad? Plaster. Ja, sådan noget. Okay, så enten er det gammel plaster, eller så er det hvad? Pomegranate. Ej. Hvorfor er det Altså, er der kun dårlige? Ja, det tænker jeg også. Vi har overhovedet nogen gode. Hvorfor er der så mange af de der lorte? Okay, det Hvad er det? Liver and onions. Altså lever. En lever. Stop. Hvad var det var? Er det godt? Nej, det vil ikke. Ja. Jeg har virkelig ikke lyst nu. Okay, lad os lige lave den. Top banana eller wet dog? Ad eller våd hund? Top banana eller våd hund? Ej, våd hund. Gud! Hvad smager det af? Nej, 2, 1. Okay, vi har fået, enten har vi fået Berry Blue eller tandpasta. Jeg har fået Berry Blue. Jeg har jo tandpasta, men det smager ikke. Har du? Ej, min smager godt. Min smager fucking godt. Lakrids eller burn dropper? Okay, så slemt, det er godt og klart.
cappuccino, lever og onions. Ikke klar der. 3, 2, 1 nu. Good. Hvordan kan folk det her? Det er også meget det der, vi stopper. Vi stopper nu. Ja, vi mangler faktisk nogle stykker, men vi tænker at gemme det. Og så kan vi prøve måske en anden god gang. Så hvis I har lyst til at være med, så Hvis I gerne vil lave resten af den her beanbasset færdig, så får den gratis. Det er I pisse. skal bare få den. Okay. Det var alt, vi havde. Jeg kan stå op. Det er sådan, det ser ud. Vi var lige ved at brække os. Det gjorde vi Vi vil helt lige være brække os op i sådan. Ja, vi lugter af død fisk. Ses vi næste gang. Husk at like og subscribe. Hej hej.